Det er blevet podcast-tid. 1% bedre hver dag. I dag skal jeg stille rigtig mange spørgsmål. Robert Mark Jacobsen, som har været med i min podcast, siger, og han har så evigt ret, dit liv bestemmes af de spørgsmål, som du stiller. Så de spørgsmål, som du stiller dig selv, er med til at afgøre, hvilken retning dit liv det skal tage. Jeg arbejder med NLP i mit daglige arbejde og virke som coach og mental træner, sparringspartner, partner, mentor, eller hvad du nu vil kalde mig, hjælpeperson. Og i NLP'en snakker vi omkring, der er 6 logiske niveauer, som vi arbejder med. Og i dag vil jeg prøve at dele de her 6 logiske niveauer med dig, for at give dig en større forståelse og indblik i, hvordan er det, at jeg eller du opfatter verden, og ser mig selv og den rolle, jeg skal spille i min verden og de andres verden. Og der findes ikke kun én verden. Der findes opfattelser af verden. Jeg opfatter verden på en måde, og du opfatter verden på en anden måde. Så der er ikke kun én sandhed, der er mange sandheder. Jeg siger jo, at jeg lever i mit univers, men du lever i dit univers. Så derfor kan vi tale om, at der er multiverser. Og når 2 mennesker mødes, eller flere mennesker mødes, så gælder det om, at det verdenskort, som jeg har, min opfattelse af verden, og din opfattelse af verden, at vi får dem til at smelte sammen og laver et nyt fælles verdenskort. Det her med spørgsmålet, som du stiller dig selv, er afgørende for, hvilken retning dit liv det tager. Jeg vil gerne dele en personlig historie med dig. Jeg elsker kage, søde sager, slik, is. Og tidligere i mit liv har jeg kunnet spise alt det, jeg ville, fordi jeg har dyrket ret meget motion og holdt mig aktiv, så jeg har egentlig været fint tilfreds med, hvordan min krop har været sammensat. Her de senere år må jeg bare konstatere, at min indre fedtprocent den stiger. Og den nærmer sig med forhastige skridt, at det er 2-cifret procenttal for min indre procent. Lige nu ligger min indre fedtprocent på 9,5%, og den skal bare ikke op på 10%. Det er rigtig vigtigt for mig, fordi det er noget, jeg gerne vil væk fra. For 2-3 uger siden så jeg en reklame, jeg tror det er for Sygesikringen Danmark. Men der hørte jeg for første gang den her sætning, hvad du putter i munden efter 18, sætter sig om natten. Hvad du putter i munden efter klokken 18, sætter sig om natten. Og en af de ting, som jeg er god til, eller ikke så god til, det er at spise noget lækkert efter aftensmad. Og da jeg stødte på den her sætning, det var en øjenåbner, eller en life changer, eller sådan et spark, jeg fik bagi, eller hvor jeg nu fik det hen, om, gud ja, den her sætning, den giver så god mening. Hvis det er, at jeg gerne vil have en bedre kropssammensætning, og jeg vil have reduceret min indre fedtprocent. Så det spørgsmål, som jeg stillede mig selv, det er, og det var, hvad er du bange for? Og tidligere har jeg tænkt omkring det her med, lad nu være med at spise de søde sager, fordi at din mave den puster sig op, og du får bildæk omkring maven, og du føler dig ikke tilpas, når du er ude og går nogle steder, eller skal være nogle steder, fordi din mave den buller ud. Så det har været meget sådan løftet pegefinger, lad nu være med at spise det. Men det der har været en appetitvækker, det har jo været det her, ønsket om instant gratification. Instant gratification. Øjeblikkelig tilfredsstillelse. For når jeg får det her sukker, jamen så sker der en kemisk reaktion, og min hjerne får lige et dopaminkick. Tror jeg, det er rigtige ord. Og så, det var godt. Det føles dejligt. Så på den korte bane. Og
Så bliver der lukket ned for min tænkehjerne, frontallapperne, og så er det min følehjerne, der bare styrer mig fuldstændig. Giv mig det her kig, så jeg føler mig godt tilpas. Det er jo lidt det samme, hvis man er på de sociale medier, man er på udkig efter, hvem har liket mit opslag. Er der nogen, der har delt det? Har jeg fået en kommentar? Der får vi også instant gratification. Så det var der, jeg var i forhold til, at jeg tager lige et stykke chokolade, eller jeg tager lige en is. Instant gratification. Så stillede jeg mig selv det her spørgsmål. Hvad er du bange for, Bjarne? Hvad er du bange for? Og det var i den her kontekst, hvad er du bange for, der sker, hvis du udsætter at tage noget sødt eller noget kage om aftenen, efter du har spist aftensmad. Og det er, at jeg vendte den udfordring, eller hvad kan man sige, i den her situation, jeg havde med, at jeg spiste for meget usundt, og sagde, hvad er jeg bange for? Og det, jeg skulle svare på det, ja, hvad er jeg egentlig bange for? Fordi hvis jeg ikke tager noget sødt, der sker jo ikke noget. Jeg er jo stadigvæk den samme gode Bjarne og velfungerende. Ja, jeg må give afkald på det her instant gratification. Og noget af det, som jeg gør rent praktisk, det er, at ret kort tid efter, jeg har spist aftensmad, så børster jeg tænder. Fordi så er det lettere for mig at sige, det er okay, jeg behøver ikke spise mere i dag. Og jeg ved, at når jeg vågner op i morgen tidlig, jamen, så har jeg en god fornemmelse i min krop, fordi jeg har ikke særlig meget mad i mavesækken. Og det har resulteret i, at de sidste 2-3 uger her, der har jeg faktisk reduceret min kropsvægt med 2,5 kilo. Min indre fedtprocent er jeg stadigvæk i gang med at arbejde. Den er stadigvæk lidt for høj. Og det vil sige, at næste skridt det er, at jeg så skal spise noget mere proteinrigt. Og jeg arbejder på at spise mindre brød og kartofler og pasta og flere grøntsager. Og der vil jeg gerne lige rette en tak til Christian Østergaard Nielsen, som også har været med i min podcast, som i hvert fald efter vi har lavet interviewet, eller Christian, vi har haft samtalen, det satte også nogle tanker i gang hos mig, fordi du er så sej til at spise de rigtige madvarer. Så jeg er i en god proces, og spørgsmålet, hvad er du bange for, var helt klart en kickstarter i den her kontekst. Hvad er du bange for, at der vil ske, hvis du ikke tager noget sødt nu? En anden ting, jeg er meget optaget af, det er at få mindst 7 timer søvn hver nat. Få mindst 7 timer søvn hver nat. Rikke Madsen, som er en af mine andre gæster i podcasten, har siger det på en fantastisk måde. Søvn er nøglen til en god dag. Søvn er nøglen til en god dag. Og der har jeg delt med nogle af dem, som jeg sparer med, at sige, jamen, hvis du nu har optaget et eller andet klokken 10:30 eller 11 om aftenen, og du tænker, ej, jeg skal lige gøre det her, og så er der en, der prikker dig på skulderen, måske din indre abe, eller jeg ved ikke, hvem det er, der prikker dig på skulderen og siger, hey, var der ikke noget med, at du skal have 7 timer søvn? Jo, men jeg skal lige, og jeg kan bare lige tjekke det her ud på Google, eller jeg skal lige se det her færdigt på Netflix. Og der kan det også være godt at stille spørgsmålet, hey, marker, hvad er du bange for, at der sker, hvis du går i seng nu og udsætter og googler det her? Google er der jo stadigvæk i morgen, antager jeg i hvert fald. Og jamen, hvis det er en udsendelse, du streamer eller noget, så kan du sikkert finde den på arkiv eller gå ind og se den igen. Så hvad er du bange for, er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, når vi snakker dagligdags begivenheder. Hvis vi går op i helikopterperspektiv og kigger ned på ens liv og siger, hvad er det, du er bange for på sådan en større global basis, jamen, jeg har ikke ret meget erfaring med slanger og edderkopper, så hvis der dukker en fugleedderkop op, jamen, den vil jeg være bange for. Og så kan man sige, at det er jo måske en ret smart måde at reagere på med at være overvågen og opmærksom, holde øje med, hvor den er, fordi jeg egentlig gerne vil overleve. Jeg kan også være bange for, at min kære søn Oliver på 8 år, hvad er det for en verden, han skal overtage, når jeg ikke er her mere, når jeg er taget videre. Så derfor er jeg også optaget af at passe på miljøet. Så det kan også være en måde at bruge spørgsmålet, hvad er du bange for? Tilbage til de logiske niveauer, som er et af NLP-værktøjerne.
NLP står for neurolinguistisk programmering, og på Mental Vinders hjemmeside kan du læse mere om det. Kort sagt vil jeg sige, at det er et effektivt værktøj til at få det bedste frem i mennesker. Og det er baseret på studier af mennesker, som er excellente inden for et område, og absolut ikke excellente, altså dårlige inden for et område. Og så se på forskellene på, hvordan de håndterer en given udfordring. Robert Mark Jacobsen, som jeg nævnte tidligere, har også sagt, at man kan sige, at monkey see, monkey do, at det er principperne i NLP. Aben ser, hvad der bliver gjort, og så gør aben det samme. Der er 6 niveauer, når vi taler om de neurologiske niveauer. Og hvis vi starter nedefra, så det nederste niveau hedder omgivelser. Som mennesker indgår vi altid i en sammenhæng eller en kontekst. Så hvor er det, jeg laver det, som jeg gør? Hvornår er det, at jeg gør det? Om dagen, om aftenen, om natten? Og det kan også være det sted, jeg lever mit liv, de betingelser, vi lever under, de mennesker, vi lever sammen med. Og hvis vi tager mit eksempel omkring de søde sager, spise slik og is, jamen så laver jeg det hjemme, i min stue eller i mit køkken, og det foregår efter kl. 18. Så det næste niveau er adfærd. Og de spørgsmål, som jeg kan stille der for at svare på det, det er, hvad laver jeg? Hvad er det, jeg gør? Fordi som mennesker er vi hele tiden i færd med et eller andet. Vi handler, vi føler, vi tænker. Så det her niveau, adfærden, jamen det er kendetegnet af vores dagligdag og ekstraordinære gøremål. Og når det er, at vi mennesker taler om det, jamen det gør vi, når vi bruger verber, som at tænke, føle og at handle. Og ved det, at vi bliver ved med at handle på specifikke måder, det er det, der hjælper os til at udvikle færdigheder. Så det, jeg helt konkret gør, det er, at jeg går måske i fryseren, og så tager jeg en Magnum is, og så spiser jeg den. Det næste niveau, når vi bevæger os opad i de neurologiske niveauer, er niveau 3, som jeg kalder for færdigheder. De spørgsmål, jeg stiller mig der, det er, hvordan bærer jeg mig ad? Eller hvilke evner og færdigheder har jeg? Så det handler omkring de her færdigheder, som vi lærer rent formelt, hvis jeg er i gang med at uddanne mig. Det kan også være uformelt, hvis jeg læser, eller jeg gør nogle ting i min fritid eller hobby. Sociale færdigheder, relationer, tænkning, læsning. Og når jeg er på det niveau, jamen så bruger jeg udtryk som jeg kan eller jeg kan ikke. Og det, at jeg udvikler de her færdigheder, jamen det er det, der danner basis for det næste niveau, nemlig mine værdier og overbevisninger. For at finde ud af, hvad de dækker under, jamen, så kan jeg stille spørgsmålet, hvorfor laver du det, du laver? Hvad er vigtigt for dig? Hvad tror du på? Fordi når vi har gjort os erfaringer på de nederste niveauer, altså omgivelser, adfærd og færdigheder, jamen så begynder vi at kunne skelne mellem, hvad der er vigtigt, og hvad der er mindre vigtigt. Og jeg ved, hvad at jeg kan stå indenfor, og hvad jeg ikke kan stå indenfor. Vi bliver også overbevist om, hvad der er muligt og umuligt. Og når vi er mere og mere skarpe omkring vores værdier og overbevisninger, jamen så har vi ligesom dannet en kerne i vores personlighed, som siger, at den vi er. Så denne kerne er vores identitet, som er det femte niveau. Så identiteten er svaret på spørgsmålet, hvem er du, når du laver det, som du laver? Så er spørgsmålet om, hvad tror jeg om mig selv? Hvad tror jeg om andre? Hvilke roller er det, at jeg havner i? Så identiteten er med til at organisere vores værdier og bevisninger, evner og færdighed i et enkelt system, som inkluderer det, vi ønsker os at associeres med.
Så når jeg bruger ord som, jeg er coach, jeg er badmintontræner, jeg er far, jamen så er det, at jeg taler om mig selv identitetsmæssigt. Så hvis det er, at jeg er til en fest, og der er nogen, der spørger, hvad laver du? Og laver du, er et spørgsmål på adfærdsniveau, og jeg så svarer, jeg er coach, jamen så spørgsmålet bliver egentlig stillet på adfærdsniveau, men jeg svarer på identitetsniveau. Og når du diskuterer med dig selv, eller har gode snakke med dig selv, eller også hvis du snakker med andre, jamen så kan de neurologiske niveauer nemlig være et rigtig godt værktøj til at blive endnu skarpere i kommunikationen. Sige, på hvilket niveau er det, at vi taler nu? Fordi hvis jeg får et spørgsmål, hvad laver du? Og jeg ved identitetsmæssigt, at jeg er coach, så kan jeg svare helt konkret. Jamen hjemme hos mig har jeg klienter til coaching, hvor jeg hjælper mennesker med at realisere deres mål og drømme. Og så kan jeg sige, at jeg bruger blandt andet NLP-værktøjet. Og så har jeg svaret på adfærdsniveau. Det sjette niveau er vision, eller spirit, eller eksistensen. Så når jeg er på det niveau, jamen så er det et spørgsmål, jeg svarer på spørgsmål, hvad ellers er jeg en del af, udover den identitet, jeg har. For nogen kan det være at sige, hvad er meningen med mit liv? Hvad er formålet? Så man kan også sige, jamen, uanset hvad du tror, du er du altid mere end det. Så det er på det her niveau, at man oplever enhed med universet, en del af noget større. Tilbage til mit eksempel med slik, isspisning. Jeg havde en adfærd, hvor jeg røg i fryseren, eller i hvert fald jeg stak en hånd ind i fryseren og tog en is. Hvis jeg så prøver at gå et niveau op med færdigheder, jamen så kan jeg have den her snak og sige, jamen, hvordan bærer jeg mig ad med at spise så meget usundt? Eller, jamen, hvilke evner og færdigheder har jeg til at lade være med at spise noget om efter kl. 18? Jamen, der kan jeg sige, jamen, jeg har tidligere gjort det, så jeg har en viden, jeg har en evne til, at jamen, hvis jeg ikke spiser noget efter kl. 18, så mister jeg faktisk det her. Hvis vi så går op til næste, og siger, hvorfor er det så, at du holder op med at spise? Hvad er vigtigt for mig? Hvad tror jeg på? Så det er niveauet med værdi og overbevisninger. Jamen, jeg har en værdi og en overbevisning, der siger, at jeg skal passe på min krop. Jeg har fået en fantastisk krop, og jeg vil gerne være her lang tid, fordi jeg omgiver nogle dejlige mennesker, og der er ting, jeg gerne vil opnå og opleve. Så der har jeg sådan, at mentale hygiejne, eller sørge for at have en fornuftig kropssammensætning, det er vigtigt for mig. Og der skal vi huske på, at det er bare min sandhed. Og derfor konflikter det nogle gange, fordi jeg vil også gerne nyde og hygge mig. Og der har jeg opvokset med at hygge sammen med andre. Det er forbundet med kage, eller søde sager, eller slik. For andre er det at hygge sig med et godt glas vin eller øl. Og der er jeg ikke så meget til. Jeg er mere til de søde sager. Hvis vi går et skridt yderligere op i forhold til identiteten. Hvad tror jeg om mig selv? Jeg er, hvis jeg skal fuldende den sætning. Eller hvem er jeg, når jeg laver det? Så det, at jeg er sund og fremstår som en, der passer på mig selv. Ved at være okay fit. Og have en god kropssammensætning, jamen så bliver jeg set som et menneske, som ja, netop passer på sig selv, og gerne vil fremstå som, og jeg tror, det handler rigtig meget om at kontrol, om at have kontrol over mit liv, og for mange mennesker, og desværre sender jeg en hilsen og en varm tanke til dem, som døjer med spiseforstyrrelser, fordi det er jo ofte, at dem, som havner i en spiseforstyrrelse, føler, jamen der kan jeg kontrollere mit liv, hvis der er mange andre områder eller arenaer i ens liv, man ikke kan kontrollere. Jamen jeg kan i hvert fald kontrollere, hvad jeg putter i munden.
Så identitet for mig i forhold til det der med spise slik og søde sager, jamen så er det en konflikt, som ligger på værdi- og overbevisningsniveauet. Men når jeg trækker den op på identiteten, så siger jeg, at jeg vil gerne fremstå som et menneske, der er i stand til at kunne passe på sig selv og være sund. Hvis jeg så går op til det sidste niveau med vision, spirit, eksistensen, det er meningen. Hvad er meningen med, at jeg skal passe på mig selv? Jamen der kan være noget med, at det har været en del af noget større, og sige, jamen jeg ønsker ikke at belaste sundhedssystemet ved at få en livsstils sygdom, så vi kan kalde det for eksempel få en blodprop, eller have for meget indre fedt, som gør, at jeg ikke lever her så lang tid. Så der giver det mening for mig at sige, jamen vi skal passe på hinanden, og jeg bliver bekymret, når det er, at jeg hører, at antallet af overvægtige i Danmark og især den vestlige verden, at det desværre går den forkerte vej. Fordi det, tænker jeg, det kan ikke være meningen. Der må vi gerne være opmærksom på at passe på det her samfund og den fantastiske verden, som vi lever i. Så det er jo lidt en indføring i de neurologiske niveauer og de spørgsmål, du kan stille til de enkelte niveauer. Også prøv at være opmærksom på, jamen, hvor er du henne, når du diskuterer med dig selv? Jamen, er det omgivelserne, vi er på? Altså det her med, hvor laver du det, som du gør, og hvornår gør du det? Er det på din arbejdsplads, hjemme, fritiden, sportsplads? Så har vi adfærden. Jamen, hvad er det helt konkret? Hvilke handlinger er det, du gør, eller hvad du laver? Så er der færdighederne, når vi er på det her niveau, det med, hvordan bærer du dig ad? Hvad er det, du har lært? Hvilke evner og færdigheder har du? Næste niveau, som er vigtigt at bringe i spil, hvis du har et eller andet mål, som du gerne vil opnå, jamen så er det at sige, hvorfor er det, at du gerne vil opnå det her mål? Hvilke værdier, hvilke overbevisninger har du? Hvad er vigtigt for dig i forhold til at nå det her mål? Hvorfor er det vigtigt? Når vi så går endnu længere op, næst sidste nu, nemlig identiteten. Jamen når du når det her mål, når du bliver den her nye udgave af dig selv, hvem er du så? Jamen jeg kan kalde mig forfatter, fordi jeg har skrevet en bog. Det er en del af min identitet. Og det sidste niveau med vision, jamen det er, at eksemplet med for eksempel at skrive en bog, jamen jeg vil gerne give noget til andre mennesker. Og ved det, at jeg kan dele ud af mine erfaringer og inspirere andre, så føler jeg, at jeg er en del af noget større. Så denne episode i dag startede med, alting handler om de spørgsmål, som du stiller dig selv. Retningen på dit liv afgøres af de spørgsmål, som du stiller dig selv. Og jeg tog udgangspunkt i det spørgsmål, hvad er du bange for? Og prøv at stille det spørgsmål i flere dagligdags situationer. Hvis det er, at du ikke oplever at komme derhen, hvor du gerne vil. Hvis du laver overspringshandlinger med at sige, jamen jeg skal lige se den her YouTube-video færdig, inden jeg går i seng. Stil dig selv spørgsmål. Hvad er du bange for, der sker, hvis du går i seng nu og ikke ser videoen færdig? Det var ordene i dag, i denne podcast episode. Jeg håber, at du bare har taget et eller to, måske tre spørgsmål med, som kan hjælpe dig til at gøre dig mentalt stærkere og få mere succes og glæde i dagligdagen. Og dermed være med til at give dig en følelse af større livstilfredshed. Hvis du ønsker sparring, eller hjælp, eller coaching, så besøg gerne mentalvinder.dk, og der kan du booke et mulighedsmøde med mig. Jeg vil også opfordre dig til at abonnere på de her podcasts, som kommer hver tirsdag. Og del gerne den her podcast med to eller tre venner, kollegaer i dit liv. Jeg gør mig umage og gør mit bedste. Og husk, vi fortjener begge det bedste liv. Tak for nu. Vi høres ved.